og velkommen til denne video. I dag der skal vi simpelthen snakke om de 60 subscribers, jeg har fået. Mange tak for det. Og på det tidspunkt, den her video bliver lagt ud, så har jeg 62. Og de 60 subscribers specials video er, at jeg skal bunde en monster sammen med Sneakwood. For Sneakwood. Sammen med Sneakwood VM Mellemrum B. Subscribe til ham. Ham skal jeg bunde en monster med. Men desværre har jeg givet nogle penge lige nu. Nej, jeg har masser af penge, men jeg gider simpelthen ikke at købe en monster lige nu. Jeg er over min far, så når jeg kommer over til mor, så køber jeg en monster sammen med Sneakwood. Så gør vi det. Så bunder vi sgu en monster, så meget vi nu kan. Så det har vi tænkt os. Det er simpelthen det, sagen er. Og mange tak for de 60 subscribers. 60 subscribers special er bundet monster. Bundet monster. Ja. Og jeg ved ikke om der er mere at sige, men det bliver jo sådan en hurtig update video. Med tak for de 60 subscribers. Det er for vildt, mand. Nej. Ja. Nu fandme ikke, hvad jeg skal snakke om. Og hvis I har nogle hvis jeg har nogle idéer til en ny udfordring eller en ny serie, jeg kan lave her på YouTube, så stil dem ind på Facebook, hvor jeg hedder Alexander Rosendal. Og send, eller gå ind på eller skriv ned i kommentaren dernede, eller skriv på Ask FM, hvor jeg hedder Alexander Rosendal. Men I må gerne skrive, ikke anonymt. I skal ikke skrive anonymt. I skal skrive, hvad fanden hedder det, når det ikke er anonymt? Lige meget. Bare kom nu der til en ny serie på YouTube, så vil det være rart. Så jeg tænker bare, at det er det, jeg vil sige. Tror jeg. Så vi ses.